den dårlige nyhed er, at jeg måske har kommet til at blive skamet en lille smule. Hej sammen og velkommen til endnu en episode inde fra Cosmic Prisons og i dag. Der skal vi se på noget meget specielt, fordi som I kan se herover i den her side af min hånd, der har vi en pickaxe. Og det er ikke bare en helt normal pickaxe Det er en skinnende pickaxe <går> og, øh, og det vil jeg gerne lige øh, forklare kan man sige Fordi hvis I så helt starten af min livestream her for øh, lidt over en uge siden Så så I måske også øh, hvad der sådan lidt skete Men, øh, men <coughs> hele min livestream der der stod faktisk det var en OP prison eller ikke OP, øh, en Cosmic Prison livestream, men så gik det bare hårdt til at blive Skywars Men i hvert fald så, øh, så det der skete, det var hvis vi lige tager et kig på den Prøv lige at se nogle sindssyge enchants Um, jeg har selv levelet den her op Til det den er uh, Fordi det I så i sidste Altså før livestream episode 2 var det Der så I at den havde Hvad var det All magnet og efficiency eller sådan noget Eller måske shard discover Det kan jeg ikke huske Og ikke andet og Der var den level 4 eller sådan noget Men nu Prøv lige at se Den har fået feed Shatter Oversearch Shard discover Og alm, Altså den har fået virkelig gode chance. Og Den er level 11 Og um, og det betyder simpelthen, prøv at se hvor hurtigt den miner Vi kan lige hurtigt prøve prøv at se Den miner faktisk rimelig hurtigt, det synes jeg Jeg synes den miner hurtigt øhm, Og så kan jeg godt lige forklare hvad alle de her enchants gør Okay vi starter fra bunden, det er, nej vi starter fra toppen Det er måske også lidt lidt mere normalt Oversearch, det gør simpelthen Måske kan jeg godt vise det her Den der, det er øh, Den kan jo selvfølgelig blive naturligt genereret Men den, se der Det er oversearch, se så nu den er blevet oversøgt, så, så, øhm, så, skyder den sådan nogle, øh, sådan nogle, af de her ud, som lander forskellige steder. det er lige præcis det, oversøgt gør. Så er der så shatter. Og det er, en, det er en rigtig, rigtig, rigtig god intern, synes jeg selv i hvert fald. Men det, der er dårligt ved den, det er, at den, det sker meget sjældent, så det er meget svært at få på record. Men det, jeg vil prøve at gøre... oh, ja, der kommer lidt mere øh, search Men det, jeg prøver at gøre, det er, at jeg vil øh, bare stå og mine her, indtil at shatter kommer. Og så, øh, og så vil jeg bare lige ja, prøve at få, få det på record. Men det er simpelthen bare, at øh, det springer, det hele springer i luften. Der kommer sådan en eksplosion, og så miner den sådan en, en hel masse år rundt om sig. Øh, men jeg kan, prøve at se, jeg, jeg kan bare prøve at se, om jeg kan mine nu, og så øh, få det på record. Der var den, som I måske kunne se der Den sprang lige, det der, det der, det der Og det kan jeg også se lige om lidt, når de kommer tilbage igen Så kan jeg ja, se, så, så kom alle sammen tilbage på samme tid Ja, det er sådan en shatter virker Og I, måske som I så på hvad, Jeg ved ikke hvad jeg lavede, jeg måske lavede jeg sådan en lille timelapse Ud af det, eller så klippede jeg bare Men det tog i hvert fald lang tid øh, For mig at få det der shatter, det tog omkring 5 minutter Før shatter prokkede en gang Så det er heller ikke lige Det er ikke så godt, men der, så er det bare der At man gerne vil have shatter 2 Eller altså opgraderingen af shatter, så det så det går noget hurtigere. oh, der kom den så igen. Ja, okay. Alt den tid, og så kom den bare en til. <laughs> Fedt. Men øhm, ja, men det sker i hvert fald nogle gange, men ikke så tit. Og så kommer oversearch her. Det kan jeg rigtig godt lide faktisk. Det sker rigtig tit. Det er jo, det er jo nogle af dem, der giver dobbelt det her. Og ham der, der står lige her. jeg ved ikke, om man går nu. Ham der. Han er meget ivrig med at tage alle mine. Jeg tror, han har ikke oversøgt på sin. Fordi alle de blå. Det er for noget af det. Er alle de blå, der giver den der shiny effekt der. Og det har han ikke på sin. Så han går rundt og tager alle mine. <laughs> Nå, men lad os gå videre ned. Feed. Den siger sig selv, det er bare når du miner øhm, så nogle gange Så er der sådan en chance for at du spiser mad Agtigt, den er ikke så god, men det, så den er der bare øhm, og så er der efficiency, det tror jeg i alle sammen ved, så den miner hurtigere Så er der overmagnet Som simpelthen bare gør at øh, i kan se hernede, nu står der plus 1 Men så kommer der bare til at stå plus 2, 3 og 4 Meget mere, meget oftere, se plus 3 der Plus 2, altså der kommer man bare til at stå højere tal Jo, jo, ja, jo højere det er Og så er der sharp discover, som gør at de der charts, Simple charts, og common shards De der der ligner prismarine charts, der De, de kommer ofte Ja og den har jeg så i level 3 Så der kommer den endnu oftere Der kommer rigtig mange charts, kan man sige Okay men, men jeg har nemlig fået rank Som vi måske så på livestreamen Så jeg har fået rank så det kan vi gøre hvis vi skal hej Så kan vi jo se her at jeg er plutonian Eller hvad det hedder Og så hvis man holder over folks navn Så kan man faktisk se her I Kan se mig Rank, Plutonian, Gang Jeg har lavet et gang, der hedder DK, Spy, DK og hvor mange blocks jeg har minet Jeg har minet 10.000 blocks Level 27 Og jeg har 7.400 kroner i alt Okay så, Og det kan jeg så også se med ham der for eksempel Han er Han har minet 13.000 blocks så han er level 36 og sådan noget Så det kan man se Jeg ved ikke om det kun er mig på grund af at Jeg er rank Eller om alle kan øhm, Ja men vi går lige hurtigt til spawn Fordi med rank Der er det ikke bare At du, der står plutonien ud for dit navn Der er simpelthen også noget meget sejere Og det er nemlig pv Et har jeg Kan I se her jeg har en PV1, den er så kun en halv inventory, kan man sige. Eller nej, en hel inventory, men en halv chest. Så det er det her, jeg har. Og det er mega fedt. Så jeg kan se, jeg har 6 simple shards og 3 uncommon shards. Så har jeg lige en stone pickaxe, jeg fik. Noget led, nogle leather leggings, jeg fik. Et svær, noget mad. Og så øh, har jeg selvfølgelig min pickaxe her. Så, øh, så det er det. Og øh, nu kan vi lige hurtigt sælge, sælge. Og jeg har 7400. Det har jeg simpelthen på grund af, at jeg, øh, hvad kan man kalde det? Jeg, jeg, jeg gik hen til sådan en meteor, og det tror jeg også vi skal i den her episode hvis der, kan, hvis der lander en meteor Men der er kommet sådan en ny opdatering, hvis I ikke det vi også spiller herinde, så kan jeg lige hurtigt informere jer om det Men der er kommet en ny opdatering her Og den opdatering gør, at der øh, kan spawne meteor Og meteorer, det er, øh, hvad kan man kalde det, det er bare sådan Der lander en meteor, og så har den en hel masse åre i sig Og de åre det er bare sådan ligesom normale år, der er iron over, kul år, der er diamond over og sådan noget Og selvfølgelig kan vi ikke mine, øh, hvis, hvis den kommer, kan vi ikke mine øh, Vi kan jo selvfølgelig kun mine iron og øh, kul år. Men, <coughs> men, det der er, der er dobbelt chance for, når du miner de år, at du får en shard Plus, der er en chance for, at hvis vi gør sådan her Du får en contraband Og, jeg var så heldig, at jeg fik en uncommon contraband Og den solgte jeg, nu kan i se, der står 5.000 der, men jeg solgte den for 4.000 Øhm, og så var der så en der gerne ville købe den Så derfor, det var sådan jeg lavede mange af mine penge Og så var der så raw energy Som øh, hvis i så min livestream Så kan man øh, for eksempel prøve at se her Den her den har øh, 75.000 Så det vi gør det er vi skriver extract Og så skriver vi bare 100 bum Så tager vi 100 af øh, Den her pickaxe og fører det over her Men den tager så 10% Så det er derfor at vi kun er på 90 nu Og så kan vi så lægge den tilbage igen øh, Men så kan man så extract Og så kan du så sætte det på AH eller black market, kan du så sætte det på, og, øh, og så er der også nogen, der vil købe det jo mere. Og så havde jeg bare ekstraktet hele tiden, sådan så jeg havde fået, jeg havde over 200, jeg tror der 200.000, havde jeg fået i, øh, i raw energy, som jeg så satte på for nogle tusind, som, øh, som så blev købt. Så det er sådan, jeg lavede penge i hvert fald. Og det jeg rigtig gerne vil købe, oh God, men det jeg rigtig gerne vil købe, det er en celle, men der er bare et problem. Den her, som koster 10.000, det har vi for det første ikke råd til, og for det andet, så er der ikke nogen ledige. Se, Owner, der står owner på dem alle sammen Det er de er alle sammen brugt Der er ikke nogen af dem, jeg tror den ville være grøn Eller et eller andet, I kan prøve at se her Øhm, tier 4 Det er 150.000 Det tager måske også lidt tid, så kan I se, der er to ledige Og så er resten øh, Lånt ud, og så er der her, så er der mange ledige Så der er faktisk ledige i den her Åh, oh, det var det vi havde kigget på, nej det var det ikke øhm, der er faktisk mange ledige her I, øh, i tier 4, som så koster 150.000, det har vi ikke råd til Så det er, øh, ja, det er lidt sørgeligt, så vi kan ikke få en celle, men det man kan gøre i en celle, øh, det er, at du kan nemlig, øh, her, du kan lægge de her Lapis Lazuli Generator, Iron Generator, Cold Generator, og sådan noget, og det gør, at den bare står og genererer år, og det, det gode ved, at den genererer åre ellers man tænker bare, at du kan bare gå ned og mine der, der er uendelig men, det der sker, der der kan være flere år ind i en Så når du miner en blok, så får du måske 10 Fordi der, har, der er 10 år ind i den Så øh, så det er simpelthen den måde at det er rigtig godt at, øh, ja, at have den i sin celle Men man kan kun have den hvis man har en celle jo Så det er også lidt, ja, lidt rip øhm, Men det jeg rigtig gerne vil i den her episode Det er jeg rigtig gerne vil have en stone pickaxe Eller jeg har en men jeg vil gerne, rigtig gerne kunne bruge den Og som I måske ved så er det level 30 at man kan bruge den Og jeg er level 27 Så det tager noget tid øh, Ja det tager rigtig lang tid faktisk men, øh, men det jeg gør det er at jeg bare laver lidt off-cam arbejde her Og så kommer jeg tilbage når jeg, når jeg nærmer mig i hvert fald, sådan så vi kan, vi kan opleve det sammen og få en stone pickaxe. Og så tror jeg faktisk, hvis jeg skal være ærlig, at den her pickaxe, den kan sælge for rigtig gode penge. Jeg tror, at uden at lyve, den kan sælge for 5.000, tror jeg, den her pickaxe. Det er en rigtig, rigtig god en, fordi den har level 11. Og hvis vi kigger på den øverste, oversøgt 1, øh, shatter 1, feed 1, og til sammen, hvis vi tæller dem, så er det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Den har 9 uh, upgrades, eller hvad det hedder. Den har 9 en chance og, øh, og den er level 11 Det vil sige at den kun har misset en gang Fordi at level 1 er jo ikke en, en, øh, et level kan man sige Så derfor så har den misset en ud, ud, af de 10 gange den har, øh, den har Hvad hedder det nu Blevet kastet ned i den der øh, energy ting så, øh, så, den kan sælge for rigtig rigtig meget tror jeg Og den er der mange der rigtig gerne vil købe Så øh, Ja, så når vi får en stone pickaxe, så sælger vi helt klart den her til nogen, som har virkelig meget brug for den. fald øh, eller vi sælger den i hvert fald for en høj pris. Men, øh, men jeg Hallo? Ja, der kom lige øh, chatter igen Så den kommer nogle gange, men, øh, men der går stadig også nogle, nogle tid Men øh, i hvert fald så kommer jeg bare tilbage igen Når vi nærmer os Åh, oh, en common chart. Ja, det skal vi også have åbnet efter jeg lige kommer i level 30 Nå, jamen godmorgen alle sammen Lad os lige hurtigt tjekke hvad der sker Wow, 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 hvad sker der her? Wow, lad os da lige minde dem Hvem har minet alle dem her? Wow, tak for det Er du da helt sindssyg mand? Giv mig dem alle sammen Woo! Wow, wow Okay, der er en, der har været flittig her. Hvem har gjort det til mig? Det vil jeg gerne spørge om. Det er mange tusind tak. Mange, mange millioner gange tak. Og så også lige de her. Wow. Tusind, var det dig? Det må have været dig. Du ligner en, der går er, er, det dig? Nej, nej, ikke dig. Okay. Mm, det, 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 var mystisk. Var det dig? Det var helt klart, at du er pink. Det var dig. Var det dig? Var det dig? Nej, jeg tror ikke, det var dig. Det var mig. Det var faktisk virkelig sjovt. Det er faktisk rigtig, rigtig sjovt at gøre det, at man bare sådan, ja, det ved jeg ikke, det, det er bare sjovt, men det tager også noget, noget tid, og man, man skal ikke rigtig gøre det, har jeg fundet ud af, fordi at man mister noget på det, fordi hvis du gør sådan her, og så, og så lige pludselig her, for eksempel den her, så får du explosion, så alle dem, du har minet, eller minet øh, her, de bliver jo også eksploderet, og så, altså, du får dem jo, men... Det, du kunne bare have trykket en gang, så ville du alligevel have fået den, så det kan man sige, det spiller tid. Så altså, det er bare det, der er mest øh, efficient, eller altså, det er den bedste måde at gøre det på, det er, at du bare tager en her, så når den er færdig, så går du bare stille og roligt over til den næste, og til den næste, og videre og videre og sådan der. Så det tror jeg, det er i hvert fald den bedste vej, hvis I gerne vil have et hint til, øh, ja, til hvordan, man, øh, hvordan man gør for mest ud af det, ud af sin tid, kan man sige. Og så, øh, så det er det også lidt sjovt bare at lege rundt herinde, og så Wow, yes, øh, men det er også sjovt sådan at lege rundt herinde Så hvis nu for eksempel, at, øh, at der er en En eller anden af de der øh, iron blocks øh, Så bare lige, hvis der ikke kommer en der, så bare lige stille så hurtigt ind foran ham og så mine den eller sådan noget Så det, ja, så, så der er der sådan en kamp Og det er der også mange der gør mod mig, og det, det er ikke øh, irriterende på nogen måde, det er sådan faktisk sjovt Og sådan have en kamp om hvem der først får den Men jeg har lært, jeg har fået, øh, eller sådan, <hørgh> der, nej RIP. åh, øh, oh, nej, alle når det før mig Oh, det er der, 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 er min, det min, det er, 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 er min. <går> oh, det er der. Det nej, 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 nej. Og jeg er dårlig til det her. Men jeg har lært sådan et trick med, at folk kan godt stå oven i dig. For eksempel, jeg vil gerne mine den der der bag ham, ikke? Så jeg har startet på den lidt. Jeg har startet på den lidt sådan her. Men han går ind foran mig. Så skal du bare trykke. Så er det det. Jeg fik den igennem ham, fordi jeg bare skal trykke. Så det man gør, ikke? Der kan vi, kan vi prøve det igen på ham der. jeg skal have minet den her. Jeg har minet den lidt. Så går han ind foran mig. Så skal bare tryk. Så er det. Jeg håber I så det, men du kan i hvert fald bare trykke på den um, Altså ikke holde ind, men tryk Så får du den stadig, selvom der står nogen foran dig Så det er i hvert fald også sådan en smart måde Så det er sådan nogle uh, tips og tricks fra Morgan Eller Svejplan som, uh, ja, som er som er garvet miner Herinde på Cosmic PvP Og jeg mener selvfølgelig ikke Cosmic PvP Jeg mener Cosmic Prisons Det er bare, ja de har nemlig også en server der hedder Cosmic PvP um, ja Men i hvert fald så har jeg en god nyhed nu Og en dårlig nyhed Den Dårlig nyhed er, at jeg måske har kommet til at blive skamet en lille smule Kun lidt Bare en lille bitte smule skam For som I kan se på min pickaxe, så har den ikke det der skinnende på mere Og... Øh, ja Ja, det, det var ret uheldigt Det var... Øh, det, det, er, det er ikke et af mine stolteste øh, tidspunkter i verden Men ved du hvad, jeg har det faktisk fint Det der skete var... Nu kan jeg lige fortælle historien Det var, at efter jeg havde stået med record, Så var der en, der skrev i chat Jeg sælger en... Øh, en En celle Øh, skriv til mig, hvis du gerne vil øh, købe cellen. Øh, og der er jo ikke flere pladser. På, I kan godt nok huske, at de der celler, der er kun øh, et begrænset antal. Og så har en af dem, som havde fået en celle, han vil så sælge den. Og det er, der, det er der mange, der skrev, jeg tænkte vel det er lige meget. Men nu så tænkte jeg, at jeg er begyndt at få nok penge, så jeg kan måske godt øh, købe en celle. Så skrev jeg til ham, hej, og jeg havde der øh, cirka 7.000 øh, kroner. Havde jeg der. Så jeg skrev til ham, hej, øh, jeg vil gerne købe din celle. For min pickaxe og 7.000, for det koster nemlig 10.000 at købe en Så hvis jeg, hvis jeg ville betale 7.000, så ville det jo være en virkelig dårlig pris Så jeg gav ham også min den der virkelig gode pickaxe med plus de 7.000, så det ville cirka gå op Fordi jeg tror at den pickaxe jeg havde der, den ville godt kunne sælge for 3-4-5.000 Så det ville være en fair trade, tænkte jeg øh, Så sagde han, øh, ja det ville han gerne Og så, øh, så tænkte jeg, ved du hvad jeg, jeg, Man kan ikke stole på nogen Man kan ikke, altså jeg tænker bare at man ikke kan stå på Så det jeg gør det er at jeg selvfølgelig recorder det Jeg siger ikke noget eller noget jeg recorder det bare Bare sådan så jeg ved at hvis det nu er han skamer Så har jeg øh, et videobevis Kan man godt sige Så derfor så recorder jeg Så gav jeg ham så tingene Kom ned i hans celle og hvad gør han Han ignorerer mig Eller hvad hedder han Han putter mig på sin ignore -list og tager svært for mig og dræber mig Selvfølgelig gør han det Så man kan sige at det var skam men jeg fik det på record, så nu har jeg faktisk skrevet ind til de der Cosmic Prison mennesker der De der admin ting, og jeg, jeg tror han er bandet nu, men jeg ved det ikke Jeg har i hvert fald lavet sådan en band ting Og givet dem, giv dem videoen af ham som skamer mig Så jeg tror han er bandet, men i hvert fald så har jeg mistet mine ting Og dem får jeg nok ikke tilbage Så det er rimelig rip Men en ting der er godt, hvis I kigger ud i højre side nu Så er vi, mangler vi 4 XP til at komme i level 30 Og, og nu kan I se der er en meteor Der er, der er spottet nordvest Den kan vi måske tage på et andet tidspunkt, ved du det, det er ikke lige... Jo, nej, nej, det er ikke et godt tidspunkt nu. Åh, oh, vi skal ikke, der skal ikke derhen. Vi skal ikke derhen. men, øhm, men i hvert fald, så mangler jeg 4 XP for at komme i level 30. Så lad os da bare lige hurtigt komme, gå op og komme i level 30. Øhm, I hvert fald, så tog jeg bare en ny pickaxe, I kan se, den er kun level 2. Så ja, det er rimelig rip. Men, øh, men alligevel, så øh, klarede jeg mig op til level 30 her. Og bum, 5 elite charts, plus jeg er level 30 nu. Og hvis nogen af jer ved, hvad level 30 betyder, så betyder det, at vi nu her, som I kan se, kan bruge en stone pickaxe, der står, requires level 30. Så nu kan vi tage den her. Så derfor så er det ikke et særligt stort problem, fordi at den pickaxe, vi kunne måske have solgt den for noget. Men vi, vi skal ikke bruge den mere, fordi nu har vi nemlig en stone pickaxe. Og prøv at se, hvor mange shards jeg har. Prøv lige at overveje det. Og så har jeg gemt lidt raw energy. Jeg tog al energien ud fra den pickaxe, lige inden jeg gav den, fordi så tænkte jeg, at ja, hvis han nu skal skame, så skal han i hvert fald ikke have den energi. Så det, vi kan gøre, det at vi bare kan ploppe det på den, lige med det samme. Bum Så har den allerede nok til at kunne øh, Kunne blive opgraderet et par gange Så det vil lige gør, at vi skal gøre Sådan der og sådan der Og så går vi simpelthen op og, øh, og, jeg har fundet ud af en ting Jeg har slash feed Som man kan gøre en gang hver tiende minut Så det er. Øh, ja Men Det er også det Ja det, det, vidste jeg så ikke Men i hvert fald Det har jeg kun som grund af at jeg har rank men, øh, men, nu kan vi i hvert fald I kan se at Vi har 90.000 ud af 6.000 Så vi kan nok putte den her ind et par gange Og allerede gøre vores stone pickaxe Okay god I forhold til at det er første og oh, der fik vi så ingenting. Ja, det er rib. Um, men, uh, men det der sker, der, der står, når den kommer i level 2, så står der increased power. Så den bliver stadig hurtigere, selvom at den ikke får noget. Så altså det er ikke totalt, altså det er ikke totalt dårligt, at den ikke får noget. Oh, Replenish. Og oh, det ved jeg faktisk ikke, hvad gør. Det kan vi søge efter vi lige har brugt. Uh, kan lige søge på det efter jeg har brugt alle de her. Men uh, Replenish, det er faktisk en ny en oh, der er nu er der crashed en meteor nordvest af det her prison her. Oh, vi fik oversearch. Nu skinner den allerede. Det er faktisk virkelig fedt det der Giv mig den så, som der og, og vi kan gøre det igen Nu kan vi så kun gøre det en gang mere. Og Du havde også en stone pickaxe, hva? jeg får et eller andet virkelig godt Hvad for en var min? Oh, min var den med noget på, han, han fik ingenting Rip ham, rip ham Okay, men i hvert fald nu har vi Der var kun en gang ud af de fire gange Vi kunne gøre det, der, hvor den ikke fik noget Og oversearch kender vi, det er jo det der gør at de der Ore øh, bliver lavet om til Iron blocks, så er der shard discover Som gør at vi får de der shards som vi har her Hurtigere og så er der Replenish, som jeg tror lige at søger på, hvad gør. Okay, det er faktisk rimelig sejt det her. jeg har faktisk ikke fundet ud af, hvad den gør nu, men der er en, der skrev til mig, at du bare kan skrive en chance. Og bum, så skriver den, hvad alt gør. Så kommer her frem, hvad alt gør. Så det er rimelig fedt, så står der, hvad fedt gør og magnet. Så kan vi også se, at oh, der er også noget, der hedder Energy Collector. Okay, Replenish her. Chance to replenish ores that you mine. Men hvad betyder replenish? Nå, okay, der står at replenish, jeg har lige søgt, replenish betyder et eller andet opfyld eller sådan noget, eller øh, påfylde. Og det tror jeg godt, jeg ved, hvad er. Det er, I ved godt, når det er, man miner. Øhm, lad os lige hurtigt prøve at gå hen her, og så prøve at mine sådan en, øh, hvad hedder det nu, kul over her. Sådan der. Bum. Så kan I se, nu bliver den sten, og så kan vi ikke gøre det. Men, når man har replenish, så tror jeg, at der er en chance for, at den kommer instant tilbage hurtigt, så det er bare sådan, sådan, jeg ser der, så I det? Der kom den bare med det samme igen. Så der er chance for at du kan få øh, to gange Den samme øh, Jeg ved ikke Jeg ved ikke hvad jeg siger Men der er chance for at den kommer hurtigere tilbage Tror jeg eller sådan noget Eller den, øh, den kommer instant tilbage Så du kan mit den to gange ikke? Så det er også rimelig godt Men lad os lige hurtigt prøve at komme herover for når vi har fået en øh, Stone pickaxe Så lad os lige se hvor hurtigt den er Æh, ikke, Vi kan jo ikke rigtig i forhold til noget Fordi vi har ikke lige en wood pickaxe lige her Ellers skal jeg gå tilbage der Det overgår jeg ikke men, øh, men lad os lige hurtigt se hvor hurtigt den er Yep Den går sgu rimelig hurtigt Det er rimelig fedt Det er faktisk rigt Hallo? Der var lige en døde. Det er faktisk rigtig fedt. Så, øh, så nu har vi fået en stenpegax. Og ved I hvad det betyder? Hvis vi lige hurtigt går op Sådan virkelig langt op her i øh, Iron Mine. Så går lige længere op og længere op. Sådan virkelig, altså det er højeste op man kan være. Lad os lige hurtigt, øh, hvordan kommer man længere op? Er det her? Jep, det er her, der kan komme længere op. Og endnu længere op, der kan man der. Vi skal lige prøve at se noget sejt. Noget virkelig sejt. Kan man komme? Ja, der er også en, er det en trappe. Det er her meget ikke en trappe. Og den kommer jeg helt derop? Jeg vil rigtig gerne derop. Okay, endelig fandt jeg ud af det. Det var, at vi kom herfra, og så gik vi den her vej her med ham, der er chefen. Så det du skal, eller chef, eller hvad hedder han, kokken. Um, så det du skal gøre, er, at du skal gå den her vej. Og så prøv lige at se her, når vi kommer herop. Bum, hvad er der, der deroppe? Der er simpelthen lapis. Så øh, ovenpå, øh, hvad hedder det nu, iron mine, eller mine, der er der simpelthen lapis over. Og det man kan med en stone pickaxe, det har jeg nok allerede gættet. Det er, nu kan du mine lapis over. Bum. Prøv, oh, der var et replenish der, fedt nok Prøv lige at overveje det, det er altså fedt det her Nu, nu får vi meget hurtigere de giver, Jeg tror de giver sådan dobbelt så meget Dobbelt så hurtig xp, nej faktisk 3-4 gange så hurtig xp Har jeg lige set Plus 2 gange eller 3 gange så hurtig energi På vores px og sådan noget Så vi kommer meget hurtigere i level nu så, øh, så det er rigtig rigtig fedt Åh oh, lad os lige hurtigt det her de, Jeg tror de her de giver meget mere nu, så nu får vi også flere penge Så vil du være alt er bare blevet bedre Når man har en stone px Så nu skal der bare grindes, det næste det er Guld pickaxe som du får i level 50 Så kan du så mine redstone tror jeg det er Så, så kommer du så højere op i herkide Og så efter det tror jeg det er iron ore så, Nej iron um, pickaxe som giver dig Eller som gør sådan så du kan mine guld tror jeg Og så er der diamond pickaxe der gør at du kan mine diamond Og så er der et eller andet som jeg ved ikke hvad er det næste Jeg ved ikke om de har lavet en næste men der er i hvert fald også emerald mine Men jeg tror ikke der er ingen på serveren endnu der kan mine emerald Tror jeg jeg har hørt noget om uh, Ja det skal de nok uh, lave i fremtiden, tror jeg. Yes. Men i hvert fald, så vil jeg bare sige tak, fordi I sad og kiggede på den der video. Det var lidt noget om det der med at blive skamet, men det gjorde ikke rigtig så meget, fordi den pickaxe, som vi mistede, den skulle vi alligevel ikke bruge mere. Fordi vi skal jo bare, øh, ja, nu har vi fået en stone pickaxe. Og de penge, jeg mistede, det er også fint nok, fordi at, øh, ja, penge, det er, hvad, vi miner sgu bare med vores pickaxe her, der, ikke, der, sker ikke så meget. Men i hvert fald, så vil jeg bare sige tak, fordi I sad og kiggede med, og vi ses bare til næste video. hej! hej.